to booth. False Christine. Terrified she may never see you again. And so am I. Tell me you're getting killed in here. Bones sæsonpremiere onsdag 29. oktober kl. 21 på TV3. Verdens 8 bedste kvinder. Verdens 8 mest hårdslående kvinder. Wozniacki, Maria Sharapova og Serena Williams. Hvem tager titlen? Se den store finalebegivenhed, WTA-finalen fra Singapore fra den 20. til 26. oktober. Direkte på TV3 Sport 2 og Viaplay.dk. Familien fra Røden. Stephanie har brug for en bror, der er snakke om sit forhold. Jeg tror, jeg forstår, at jeg har brug for ro, jeg har brug for plads. Og så er der besøg af familien fra England. This is real Danish wienerbrød. Wienerbrød. Familien fra Røden i morgen kl. 20 på TV3 og på Viaplay.dk. Programmet præsenteres af King Diaz fra Burger King. Hvis der bruges til at tjene sin hørelse, må det er den, der fejler noget, eller er det hende, selvom de er Kardashians. Programmet præsenteres af Dr. B. Jeg kører uden køleplast lige nu. Normalt ikke. Filmsæt, serier, fotoshoot eller reklamefilm.